Dag, jeg skal have 2 koteletter. Jeg kan ikke få noget her. Jeg har ret til at købe ind her. Du skal gå nu. Smut med dig. Jeg vil gerne have 2 koteletter. Du skal ikke komme her. Jeg må ikke slå. Du skal ikke være her mere. Jeg har lov til at få mine ting. Så er du ud. Ud, sagde vi. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har lov til at få mine ting. Okay. Skru af. Det er sidste gang, du kommer her. Har jeg ikke sagt til dig, at du skal smutte herfra? Jeg skal bare lige sige noget til dig. Han har en gang i mig. Det er sgu da ikke rigtig klogt.